Vea, kan je leva prvi flip. Må jeg drikke, skal jeg... Nej, hver gang jeg ikke laver bolleflip, skal jeg drikke noget af den her flaske. Jeg skal drikke 3 gange. Bare skriv en kommentar på den her video, hvis kunne være det til næste video. Men næste video, der har vi skal... Næste video bliver lige efter den her video. Der har vi en green screen med, og så ja, der skal vi få lavet ind. Og I kan se det er værd, hvis jeg ikke laver det, hvis jeg ikke laver bolleflip inden for 3. gang, så skal jeg drikke 3 gange. Kom, jeg gider det igen. Nemmere, hvis jeg har en cola. Okay, nu kan jeg ikke lave bolleflip. Nu håber jeg, at jeg laver 3 bolle. Men vi slutter den med det sidste bolleflip. Yeah!